Som I kan se, så har jeg taget tre små hvalpe med her. En lille rød og en rød-hvid og en lille brindle. Og så har jeg taget to store hunde med. Eller voksne hunde. Den ene er voksen, den sorte er voksen. Og Wendy her, hun er jo ikke voksen. Hende kender I godt inden for vores VIP Academy. Hende fulgte I jo som fra valp, for hun var 8 uger gammel. Og nu har hun 13-14 uger. Ikke? Det I kan se nu her, det er, jeg vil gerne socialisere. Og hvad er det for noget? Hvad er en socialisering? Der er mange, der får et billede af, at når vi... Skal I se? Nu prøver jeg lige en anden god lille en. Det er, og vi har en øvelse, der hedder øvelse 5. Den hedder nej. Altså sådan en nej-øvelse. Og der måtte hun ikke tage den, vel? Nu har hun så taget det her. Der ligger sådan en kadaver her, sådan en rå, der ligger her, ikke? Smider vi lige ud i kanten igen. Og så Wendy, hun ved jo godt, hun ikke må tage det, så... Da jeg egentlig bare gik hen til hende, så sagde, okay, så lad det være. Ikke? Nå, det er fint. Så er det ligegyldigt med den der nej-øvelse. Wendy, kom. Det jeg vil, det er at fortælle, at der er mange, der har et billede af, når vi siger socialisering, så har vi en frygtelig masse valpe, der egentlig bare leger sammen. Altså, om man gør det hjemme i haven sammen med en hel masse, eller man gør det til hundetræning. Det er det billede, der er rigtig mange, der har. Det billede har jeg ikke. Så det billede har jeg slet ikke. Det billede, jeg godt vil have som socialisering, det er, at... Vi egentlig får lavet nogle billeder, som I bruger i hverdagen. Hvad er det, vi skal i hverdagen? Vi skal det her, vi gør lige nu. Det skal vi jo i hverdagen. Vi skal gå en tur, og det må gerne være med ro på. Stille og roligt. Så det der med at møde en anden hund. De her tre kender hinanden rigtig, rigtig godt, ikke? Men det her med at møde en anden hund, det er ikke nødvendigvis, at det går op i tant og fjas og leg evigt og altid. Vi skal jo kunne nogle andre ting først. Og det er jo det, vi gør nu. Det her, det er rent faktisk deres første gåtur. Sådan rigtig ude i, hvor vi, fordi de er kun 8, de er lige præcis 8 uger i morgen, i dag, ja, i dag eller morgen, er det 8 uger, ikke? Så det her med socialisering, jeg ser jo sød, han er, han gemmer sig derinde bagved, ikke? Ja, sådan der. Så det her med socialisering, det er, at de her små valpe, de egentlig bare kopierer det billede, der er nu. Og det vil de jo altid gøre, de vil altid kopiere de billeder, der er. Og hvis det er hoppen, dansen og springen, så får du også bare en hoppen og dansen og springen valp, som bliver unghund, som bliver voksen, og så er det, vi har lært dem. Jeg vil hellere lære dem det her med egentlig bare at være hos os. Stille og roligt, egentlig bare være der. Og det her er jo kimen til at lære at gå pænt. Øvelse 4 ud af vores 6 øvelser. Så det her kimen til, følge efter mig, egentlig bare være der. Jeg gør jo ikke så meget, jeg siger jo ikke så meget til hundene, heller ikke til de store. Fordi det, de gør nu, det er noget, som de ved, det må de gerne. Du ved, bare tulle, bare være der. Og det er det, jeg gerne vil lære de her tre. Det er, at de skal egentlig bare være der, uden at bide i hinanden, uden at skal løbe efter hinanden. De må gerne lege, det er jo ikke det, det handler om. Men jeg vil bare gerne have det her med, at, det er, at når vi ser det på træningsbanen, at nå, men så skal de også lige have frikvarter, og så er der sådan 8 valpe der, der bare... tumler hinanden. Det gider jeg ikke. Fordi det giver også bare tumle. Altså det giver bare som, nå, så er det det, vi gør. Og I kan se, de lærer så meget af de to store her. Hun står bare derude, Ivi. Hun har fundet ud af, at når jeg går derude i det høje, jamen, så går de ikke så meget med. Men de ser stadig, at hun er der. Wendy gør lidt det samme. Ikke at hun ikke godt vil lege med dem, fordi det gør hun også. Og hun hygger også med dem, når vi laver de her ting. Men nu er vi altså på gåtur, og så vil jeg bare gerne have det til at se anderledes ud. Så det er vores slags socialisering. Det er det her med, følg efter mig. Egentlig bare være der. Det der, det er bare andre hunde. Ikke at de ikke har set dem før, fordi det har de jo selvfølgelig. Men følg efter mig. Bare være der. Det er bare en hund. Nu kommer Wendy så herud. Og I kan se, hun ignorerer jo egentlig bare ved ikke at kigge på Wilma. Og ved ikke at sige noget til hende. Og hun gør slet ingenting. Det er bare at ignorere hende. Og så gør hun så ud, lille Wilma, den røde hvide der. Så bliver jeg her på stien, fordi jeg er ikke så gammel endnu. Det er ikke, fordi de ikke tør gå derud, det tør de godt. Men det er bare min del og min måde at socialisere på, lige så stille og roligt. Så man siger, ja, men I har jo ikke tre valpe. Nej, det har jeg faktisk heller ikke. Jeg har kun én. Og det er hende her, lille Wilma her. Den anden har hende, Camaro. Han skal hjem om 14 dage, og det er jo simpelthen, fordi mor og far de er på ferie. Og... Den sidste Cisco her, hun skal til, eller han skal til Sverige i morgen.
Så det er det. Så det er ikke fordi, jeg har tre. Jeg har bare en enkelt. Så fra i morgen af, så ser billedet jo... Så er der en hund mindre, og så er der en hund mindre igen, ikke? Men vi bygger bare billedet op lige så stille og roligt, fordi vi vil jo også gerne have, at de andre får det med, de her valpekøbere. At der, de får den gode kim helt fra starten af, hvordan skal det her egentlig se ud, ikke? Okay, se her, hvis jeg prøver at stoppe her, så render de der ned. Nu troede jeg egentlig, at Ibi og Wendy, de rendte lidt hurtigere, men det gør de så ikke. Hvis de nu var rendt lidt hurtigere, så var det valpene bløde her hos os. Fordi det er også noget, de sådan kender, ikke? Kom, dreng. Vi går ned og viser dem bækken her. Fordi det er jo også en del af livet her hos os. Og I skal jo bare lave det sådan, som der, hvor I kommer, der, hvor I er. I jeres. Der, hvor I bor, ikke? Kan jeg lige kalde på de to store? Ibi, kom. Wendy, kom. Fordi når jeg kalder på dem, så kommer de små jo med. Ikke at de tørker ud i vandet. Det forventer jeg slet ikke. Men når de store er her, og jeg sidder her, så siger jeg, hvad nu er det for noget? Det var noget af en vandskål, den der, ikke? Og prøv at høre her. Der er ikke nogen, der skal tvinge nogen til noget. Heller ikke små valpe til at gå ud i vand. Nogle de vil gerne gøre det, andre de vil ikke gøre det. Men hvem viser vejen? Det gør de store. Det gør de voksne. Den der vej skal du slet ikke hoppe, skat. Der er langt ned. Sådan der. Skal lige tjekke, at der hun ikke hopper ned den vej. Sådan der. Så det er egentlig deres første introduktion til... Her er der altså en bæk. Den kan man lege i lidt senere, når man får mod på det. Og jo flere gange vi ser den her bæk, når man er en lille valp, jo mere vil de sige, nå okay, det, nu tør jeg godt, de andre tør. Og når jeg så begynder at gå ud i vandet, så går de også med. Ikke? Så hvad er socialisering? Det her det er socialisering i min verden. Det er det her med at vise dem hele jeres liv. Altså hele det liv, som I nu engang har med jeres valp. Ikke? Eller som I kommer til at have med jeres hund. Så... Jeg tager de to store, så kan vi håbe, at de små de går med. Og så går vi hjem af. Så det var bare det, jeg ville. Ibi, Wendy. Ibi, kom.